Ja, mens vi ser på nogle billeder herude fra området over mod Ristingforbindelsen, så vil jeg da lige filosofere lidt over mit holdning til fast forbindelse og til rapporter om fast forbindelse. Jeg vil sige, jeg er nok lidt nølende som så mange euroborgere for det. Jeg er ikke nødvendigvis imod, jeg er ikke helt afklaret omkring det, må jeg indrømme, selvom det er farligt for en kommende politiker at gøre det. Men jeg synes måske nok, at vi kan se især i Marstal, der er jeg og sikkert mange andre på en rejse, måske over mod den faste forbindelse, fordi charmen ved at være en ø, den er sådan ligesom lidt på retur, når vi har fået transporttiden der, hvor vi har, og hvor det der sådan charmerende psykologiske element med at have en færge foran sig, det er noget, man kan køre 12 km væk og kigge efter. Så er en fast forbindelse dem rykket nærmere, det er den måske. Jeg valgte ikke at melde tilbage om at komme på jeres annoncer, om at vi sætte en undersøgelse i gang. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget sådan en vil koste. Som jeg forstår det, så er det ikke den fulde VVM-undersøgelse. Det er en meget dyr fornøjelse, der kan komme senere. Det er en mere begrænset undersøgelse, man taler om her. Og det kan som godt være ved nærmere eftertanke, at jeg vil gå med på det. Jeg må også sige, at jeg er lidt stædig anlagt, så sådan noget med at få stået jeg vil ikke sige et ultimatum, for det er okay at melde på den måde, I gør, men det der med ligesom at sige, du skal melde tilbage før den dag om lige det og det, hvis du skal have vores støtte, jamen, der kan jeg så godt finde på at sætte hælene i, og det kan man så på en måde sige, at jeg har gjort her. Jeg har noget mere at kommentere på, nu venter vi lige på et billede op fra Læsø. Jeg synes, I skulle gøre noget mere forarbejde. Jeg synes, I skulle tage den her rapport for eksempel og sætte jer hen og lave en studiekreds. I har mange veluddannede og fornuftige mennesker blandt jer. Selvom vi blev gråhårede, så kan I godt præstere noget stadigvæk. Så jeg synes, I skulle sidde og kigge på for eksempel den rapport og andet arbejde, I kunne lave for jeres projekt. Den læner sig jo meget op af det, som I fremlagde op på hotellet her i marts 2013. Jeg synes også, I skulle tage stilling til forbindelserne. Det der pjat med, at vi sejler Ærøskøbing Skovballe, det er jo ikke noget, der er nogen seriøs broingeniør, der kunne finde på at bygge. Så spørgsmålet det er jo noget ude fra Ommelkanten over til Tåsenge, eller Ristingforbindelsen med de fordele og ulemper, hvad er de to alternativer, de nu indebærer. Alle de her mange billeder, de er fra en af 2 ture, jeg har haft over til Ristingpynten her i sommeren 2013, vores fantastiske sommer, som det er så fantastisk, at vi ikke har nogen færge til Rudkøbing, men så meget det som mere grund var der til at lave nogle udflugter herover. Den ene gang, der var jeg lige overkigget lidt på, hvordan det så til, hvor man lægger til, og den anden gang, der havde en cykel med og var oppe at spise frokost i Humble på en af de her rigtig varme sommerdage, vi har haft. Det indeholder egentlig også et forslag til jer, og det har jeg sagt til Flemming Rasmussen tidligere. Der er flere af jer, der har joller og sådan noget. Nu ved jeg godt, at vi ikke har Øhavets dag længere, men så må I jo opfinde jeres eget Øhavets dag. Og så synes jeg egentlig, I skulle prøve at sejle folk rundt til Ristingpynt og anskueliggøre for dem, hvor kort der er her. Det kan også være, at der er nogen, der har mod på at gå ud fra Lindholm. Det kan de jo sagtens gøre, men det er nok de færreste, der er modige nok til at svømme over til Marstal derfra. Så det kunne være et andet tilbud, I kunne komme med. En lille afslutning på det her, det er den anekdote. Jeg har besøgt Christian Thulesen Dahl herovre i august, og vi var oppe og se udsigten fra Navigationsskolens tårn på en flot dag, og han stod som mig efter ting som ud over vandet, og spurgte mig så faktisk, hvor langt der var over til Risting, og jeg kunne så fortælle ham, at der var 5 kilometer. Det var den korteste afstand til fastlandet, og så den her meget kvikke mand efter ting som ud, og det er der sikkert også andre, der har grund til at være. Tak for jeres tid.